udgangspunkt i en nemlig finanspolitik. Og i en nemlig finanspolitik, der sænker skatten, og det gør, at man så får et større rådighedsbeløb til at købe biler og dyre uger fra Schweiz og andet. Ja. Og når det er, at folk de får et større rådighedsbeløb, så betyder det selvfølgelig, at de køber mere. At folk de så får flere penge, så stiger efterspørgselen også. Og når efterspørgselen stiger, så stiger beskæftigelsen. Og når det sker, så stiger BNP også, fordi der bliver produceret mere. Ja, og når BNP stiger, så betalingsbalancen den bliver forringet. Ja, hvad vil du sige? Kan de ikke spare dem op, i stedet for at bruge dem? Altså? Jo, det kan de godt, men man vil gerne have gang i hjulene, så derfor vil man gerne have, at folk bruger flere penge, i stedet for at spare op. Hej, det er David. Jeg synes, det er en ny computer. Ja. Det er sådan, at vi har en model tilbage, alle andre er udsolgt. Men vi har den her fine Asus. Du kan se, det er en rimelig ny Asus-computer. Hvad er specielt? Det specielle ved den er, at du kan gøre sådan her. Og så er skærmen til der, og så har du en tablet. Facebook frem. Ja, det var da en svaret. Du har Facebook frem. Men den kan det hele. Du kan også lave spil til den. Og ja, den har mange, den er også effektiv i skolen, fordi at du kan bare lige tage skærmen her og lave noter på den jo, hvis det er sådan der. Og fremlægge også. Og fremlægge, ja, selvfølgelig. Nu er det jo også til min søn, så... Ja, så vil jeg sige, at nu er det noget af det bedste, du kan finde. Hvorfor er det den eneste, der er tilbage? Ja, det er jo fordi, at vi har sådan en kanongodt firma her, så alt andet det er udsolgt. Det er udsolgt. Ja, vi får vores varer tilbage i morgen, men det her det er sgu det sidste, vi lige har. Det er også ligesom sådan der. Ja. Tastaturvæk selvfølgelig ikke. Og det er ikke trådløs? Nej, det er ikke trådløs, det må jeg sgu nok vide. Men den er god til at holde på strøm, og jeg har Bakker Olufsen. Der er Bo simpelthen. Ja, Bo hernede. Ja, den tager jeg. Ja, den tager jeg. Skal vi finde ud af det? Kan du pakke den ind? Ja. Jeg skal lige finde noget. Vi lige hen til det. Sådan. Ej, hvor er det super. Sådan. Yes. Så kan man lige ind og pakke det. Ja, det er super.